Så det vi gør nu, det er, at vi tager lidt af det hjælp, som respiratoren giver dig væk. Du bestemmer jo selv, hvor hurtigt du vil trække vejret. Det har du jo gjort i lang tid nu, så nu tager vi lidt af hjælpen væk. Og så ser vi, om du fortsat har kræfter til at trække vejret. Har du det, og det er tilfredsstillende, både med, at du ikke bliver alt for træt, og at din blodprøve ser fin ud om et par timer, så tror jeg godt, vi kan snuppe røret. Den gennemsnitlige respiratortid har været en del høj, omkring 7,6 døgn per patient, før vi startede op på Operation Life. Hvis man kigger her, så kan man følge kurven fra før implementering og efter. Og der kan man se, at faldet så har været helt ned på 6,4. Det er faktisk en reduktion på 15,7%. Vi har lavet 2 yderligere tiltag end de faste elementer, der er i respiratorpakken. Selvfølgelig inspireret af Operation Life har vi kigget lidt på vores procedurer i al almindelighed, og det er jo evidens for, at hvis man suger over subglottis, så kan man nedsætte respiratorrelaterede pneumonier. Og en anden af de ting, vi har indført ud over respiratorpakkens faste elementer, det er, at vi laver mundpleje med klorhexidin 2 gange om dagen. Men nu er det 2 timer siden, du har fået børstet tænder, så nu giver jeg dig det klorhexidin, det renser din mund med. Det smager lidt anderledes end det dansk vand, du plejer at få. Et godt eksempel på, hvordan vi har arbejdet med PDSA, det er, at vi i starten jo havde alle tiltagene på et skema. Vi havde selve monitoreringen af, om patienten har en lungebetændelse. Og da det så først kom ud i praksis, og man skulle til at arbejde med det, så var det faktisk ikke håndterbart. Det blev for kompliceret, og så derfor kommer der nogle gode idéer frem til, hvordan man så kan gøre. Og på den måde har vi fået udviklet et tjekskema, hvor både tiltagene er på, og selve monitoreringen af, om patienten har en lungebetændelse, er med på. Lige have dit hovedgær lidt højere op. Jeg kører dig op med hovedgæret, kommer lidt op og sidde. Og så måler jeg lige, at jeg har fået dig så højt op, som er bedst for dig nu her, hvor du har det rør i halsen. Og det er op over 30 grader, og det er fint. Selve vinkelmåleren, hvor man måler elevationsgraden af hovedgæret, den er også udarbejdet på den måde, at man ligesom fundet, hvordan kan vi så få målt det her, fordi man tror jo, at man har hovedgæret eleveret, men det er bare ikke godt nok. Når man så får målt efter, så skal man have et måleredskab. På den måde har vi fået udarbejdet en vinkelmåler. Og så har jeg et par puder til dine arme, hvis du vil have lidt at støtte dem med. Jeg suger lige, jeg skal ikke ned i røret, men jeg suger lige i den her, du har her ovenover. Det, der så har været rigtig givtigt ved selve projektet, det har været dagligt at lave nogle indtastninger og vurdere på, hvor gode er vi så til at tilføre patienten de her handlinger. Og noget af det, som vi har arbejdet med, det var for det første at få nogle tal for, hvor mange lungebetændelser patienterne udvikler, når de er i respirator. Og så klorhexidin. Det var også en indsatsområde, vi havde i forvejen for at forebygge lungebetændelse. Og så vores specialtuber, hvor der er mulighed for at suge ovenover koffen fra subglottis. Og dermed mener jeg at gribe de boller, vi har gang i, så man føler, at man bringer det videre over i Operation Life. Og dermed bliver det også en lille smule meningsfyldt, fordi at man føler, at man selv kan sætte sit fingerpræg på det her projekt.